I dag der kommer jeg altså til at skulle spille en hel weekend league kun med et sølvhold. I hørte altså rigtigt, vi skal altså spille en hel weekend league med disse type spillere. Eller jeg har faktisk allerede spillet to kampe, jeg tyster lidt. Jeg kommer altså til over de næste weekend league, som laver en masse weekend league challenges. Så hvis I har nogle forslag derude, så vil Manimus blive rigtig, rigtig glad, hvis det var, at I skrev dem nede i kommentarfeltet. Og så lad os se, hvor godt vi egentlig kan klare os med det her formidable sølvhold set over, ja, hvad der så bliver 13 kampe. Første kamp, han kommer til at tænke, bruh, han er ved rage quit eller nah, bro, jeg er her, okay? Okay. Det er et udmærket hold at møde som den første modstander, det vil jeg sige. Vi skal også lige i gang, jo. Jeg skal også lidt i en blinkede der. Jeg skulle have taget flere mindre spillere, tror jeg. Der er offside der. Der er simpelthen ikke offside. Shocking. Okay, nej, vi er bagud. Vi har været lidt, presset her i starten af kampen. Lad os lige få lidt kontrol over bolden. Jeg har jo taklet ham. Bro, jeg har taklet ham, jo. Ikke så på det. Nej, var det tæt på. Åh nej. Men det er jo så ufortjent, som det overhovedet kan være, bro. Very false. Kom nu! Første passe. Tror du på den, boys? Vi kan jo godt. Han er jo varm deroppe. Hvad var det, han hed? Lubabumbu. Eller hvad hedder han? Luffa Pupo! Ja! Luffa Pupo! That's my goat! Og selvom Luffa Pupo var på vej til at blive en legende i klubben, så var det desværre ikke helt nok. Det er løgn! No. Ikke med kvarter igen! Bro, det er så ufortjent, det er. Det er så ufortjent. Du kan lukke. Jeg er stået. Du er en damn mas. Han er så varm. Vi lever. Okay. Straf i første kamp. Det er her, de skal vise, hvad de lavede af. Det er lidt svært, end jeg troede. Nej, det var bombo. Tag ansvar. Nej. Af alle spillere. Nej. Hvis forbilledet for den her klub, vil jeg brænde. Jesus Christ, mand. Han har styr på mig, mand. Altså, efter den debut, de mål, de kan jo være fuldstændig ligegyldige nu. Jeg ser dig, Bragnoter. Jeg ser dig. I midten. Natur. Godkendt første kamp. Jeg gider faktisk ikke at være for negativ, okay? Vi er 2-1, og jeg synes, det er en flot præstation af drengene. We keep on building. It's a process, chat. Ah, så I det, alle sammen. Jeg vidste godt nok ikke, at VL, det var så lidt. Vi var oprigtigt så på at vinde den første kamp med et sølvhold trods alt. Derfor er der jo selvfølgelig en masse optimisme hen mod de næste par kampe. Må ikke de kommer til at gå godt. Ej, det var godt nok uheldigt, men det kunne ske for selv den bedste, ikke? Ja, yeah, what? Ja, hvad fanden glod du på? Og ja, så var vi lige pludselig 2-3, hvilket jo selvfølgelig ikke er det bedste udgangspunkt. Men jeg ved trods alt, at næste kamp kommer til at blive fuld. Jeg tilter op rigtigt. Okay, så lader vi ham bare stå helt fri på midten. Great. Jeg kan mærke, at siden vi har stået her med den her Teletubbies baggrund, vi har kun tabt. Jeg er fandme også kun tabt. Jeg føler lige meget, når jeg snakker her, så klipper den bare videre til mit tab, og jeg gider ikke at tabe mere. Hvad ved I, hvad? Vent lige. Kan I også høre det der? Der er no way, at det faktisk er noget positiv musik, der afspiller lige nu. Er det som om, at vi skal tage ind til en kamp, som jeg rent faktisk vinder? Bro, jeg har ventet på det her moment. Let me fucking go. Nej, hvor er jeg varm. Der er vi! Bro, vi må ikke smide den her nu. Ej, bro, jeg er oprigtig gang med at smadre ham her med et sølvhold, bro. Luvumbu! Han er tilbage, brother. He's done it!
He's done it! Kom nu! Han vinder! Han går 15-0 eller noget, men vi går alle uden nu. Vi vandt endelig! Nå, nu skal vi se, om vi lige kan vi rykke på en winning streak, eller er vi finished? That's the question. Ej, er vi nok dansk, hvis jeg skal være ærlig. Er det bare mig, eller fortsætter den positive musik? Det må vel betyde, at vi fortsætter med at vinde? Åh nej. Okay, hvem fuck har redigeret det her? De kunne godt få lidt problemer, at han skruer med Kolomani. Jeg er også fuldstændig sindssyg senere. Jeg kan på video bagefter. No chance, bro. Har du set, hvor mange kampe jeg er tilbage? Og har du set, jeg er i gang med at tabe igen? Hvad er også det for en måde at afslutte på? Ah, okay, det kunne godt blive en GG nu. Det bliver en GG. Blank GG, Jen. Det bliver en GG. Hårde tider, hårde tider. Vi er bare på en god winning streak. Vi må tage det med. Vi må tage det med. Hvorfor er det egentlig folk ser med nu? Jeg skal faktisk lige høre, fordi nu må folk sådan, hvorfor streamer du, mand? Nu har jeg behov for at vide, hvorfor ser folk med nu? Hvad, skal folk ikke på arbejde i morgen, eller hvad? Det er content at se det tabe. Det er ikke content at se mig tabe. Og plus, jeg kommer ikke til at tabe den her kamp, jo. Godt spillet, Drami! Kom nu, Drami! Ah, gør os alle stolte, gør alle danskerne stolte jo! Hvor er det bare? Bro, jeg er jo faktisk den varmeste. Jeg er jo faktisk den varmeste. Fjerde modul, eller tredje modul aflyst, så vi skulle komme med op til. Altså, det der skete, det var bare, at jeg havde fået en rigtig god... Ej, hvor jeg er så god! Jeg er oprigtigt så god. Nogle gange så går jeg mok op i hovedet over, hvor god jeg egentlig er. Og selvom det egentlig lignede endnu en sejr, så gav min modstander ikke helt op endnu. Hvordan går den igennem i 89. minut? Jeg tilter. Det her, det var altså min mulighed. Mit clutch. Og er der én ting, det her hold havde fortjent, så var det en sejr. The GOAT. The GOAT. det er det, jeg siger til. Jeg kan godt med det her hold. Jeg kan godt med det her hold. Endnu en sejr, bro. 4-5. Jeg tilter oprigtigt over, at han står derude, og ham der står på stregen, bro, han gør ikke en skid. That's his job, isn't it? Hvordan kan jeg følge ham i så lang tid, bare for at Mbappe står fri derinde? Wow. Sætter pris på rusen, Sniffen. Kom nu! Vi er back! Oh my god, altså sådan, jeg er med på de sølvspillere, men de må da også bare gerne kunne bare lidt. Grunto! Den klør seriøst for meget. Jeg ved ikke, hvorfor min næsten klør så meget. Skal jeg tage en allergipille eller hvad? Det er ikke op 16, selvfølgelig. Det er det selvfølgelig ikke. I swear, guys. Vi er så back! Vi er så back! 4-3, fuldstændig vanvittig kamp, jo! Jamen, så er det fedt, at den ene hænger. Det er oprigtig god tackling! Ah, du stopper det. Bro, han kastede sig før, han sparkede. Legit. Nu to! Han er så varm! Der. Oh my god, bro. 9-6. 9-6. 9-6. Can't go on like this, can it? It can. Nu to. Ikke give op på din dribble nu. I got Messi. Bro, det er da sindssygt! Der! Lupombo, eller hvad fanden du hedder, altså! Jeg er så god med de der nye approach. Jeg er seriøst fucking ekspert i den der, ja! Åh, 22 år, og så har jeg overskæg, så jeg ligner sådan lidt low-key en, ja, pik. Hold kæft, en god bold. Hold kæft, en god bold. Hold kæft, en god bold. Straffe! Var det vigtigt! Der er basse! Kigger væk, der er det hele, der er bare mål. Der er bare mål, så står der 1-0. Nummer friend. Han har stået sind. Nej, det gør jeg ikke. Det gør jeg mod mig selv, det der! Hvor er det sindssygt! Åh, oh, nej! Shit. Ikke 87 minutter. Ikke sådan noget der! Bro. Nå,
Hold kæft, man. Det er rob, det her. Det er robbery. Det er straight up fucking robbery. Nu er vi altså 6-7, og det vil sige, at vi har en sidste ting, vi kan nå at gøre i den her video. Og det er at se, om vi med et sølvhold kan få en plusrig i champs. Lad os se, hvad de sidste to kampe, de bringer. Okay, det er sig selv. Hvordan går den der ind, bro? Guardiol selvfølgelig med højre ben. Ja. Skørt. What a golazo, what a golazo. Så er vi back. Ikke sådan noget, der er flat indlæg igen. Ja, selvfølgelig. It can't go on like this, can it? No. Kom med den. Oh my god, jeg skulle også lige til at sige, hvis jeg ikke skulle åbne den der, så går jeg da også imok. Kom nu! Hvor er det varmt! 3-3! Jeg tror. Kom nu. Nogen to. Første gang videre. Der! Let's go! Vamos! Ingen stopper ham. Vi er jo kæmpe comeback. Er vi comeback for 3-1 eller andet? Det er jo fuldstændig sindssygt. Wow. Keeper. Hvad laver du? Hvad laver? Nej, jeg går ind på bolden igen. It can't go on. Det gør han ikke. Afsted. Afsted. Lækker chip! Af Benedictus-reportøren. I don't know, Jeff. Easy. Easy. Gammel, chat. Gammel, gammel. Comeback på 3-1 endda. Og så vinder vi lige ekstra tid her. Worth it. Nu er vi 7-7. Vi har lavet... Vi har ventet med spænding til sidst, chat. Kan jeg få en plus-rig i en VL med et fuld sølvhold? Det vil jeg eddermame til. Oh, nej. Nej, der er engang offside. Men så bliver sur. Ikke det der nu. Ikke det der. Selvindsigt er det vigtigste i livet, chat. Og jeg ved godt, mange af jer vil tænke, Matt, du har aldrig haft selvindsigt i livet. Du siger hver dag, du ligger. Du siger hver dag, du ser fucking godt ud. I siger, jeg ser grim, og jeg siger, jeg ser lækker ud. Men det her, chat, det kommer til at vise over for jer alle. Hvis jeg ikke gør det her, så er jeg ikke selvindsigt. Og det har jeg nu. Derfor så vil jeg quit og afslutte challengen. Og vi slutter desværre af med... Ej, jeg synes, vi gav det et godt run, chat. Jeg synes, vi gav det et godt run. Jeg troede faktisk til at starte med, at vi ikke vil få nogen losses overhovedet. Eller nej, nogen wins overhovedet. Men den, der tog selv ud med, at vi fik nogen wins. Så vi fik nogle gode opture. Som jo så giver os, hvad? 11 sjældne guldspillere, 81 plus, en 10-3 pakke. 2 sjældne guldspillere, 86 plus, on trapper. Og 7 sjældne guldspillere, 77 plus. Det er så random, men fair. 11 spillere, 81 plus, tradable. Kom nu, EA. Kom nu, giv mig nogle coins. Walkout, for en gang skyld. Send dem et. Spanien. La Liga. Hvem fanden er det her? Petri. Er det Petri? God gamle Petri, mand. Jeg tror sgu, det er Petri, boys. Kæft for, altså, det er vanvittigt. Jeg går da ikke for 300k eller sådan noget. Helt sikkert. Oi, indenform. Og det hele. Vanvittigt senere. Målmand. USA. What? Nej, nej, nej. Får vi hende der fra Washington Spirit? What? No way. Kan de lige trulle med et eller andet, EA? Kan de trulle med et eller andet? Hvem er det her? Det er jo selvfølgelig venstrebanken. Det er jo selvfølgelig Portugal. Det er jo selvfølgelig... Kunne sige, de har brugt ham måske lige nu. Hvem ved? Anyways, chat. Det var sgu det. Det var et godt run, vi havde.